Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi spille late-game arena. Og det bliver måske mit sidste game i det her chapter. Chapter 2, fordi om 4 timer kommer det der event noget. Og så, jeg ved ikke hvornår downtime er, så man ikke kan spille arena eller normal eller hvad det er. Og så, ja, så måske bliver det her mit sidste game. Og vi spiller solo queue. Så det er med random for dem. Og vi gider ikke spille alt for kedeligt. Så bliver vi en lille pusher. Eller hvad? For et enkelt kill. Nej. Kæft mig midt ind. Og jeg får så mange kill. Han brugte meget af vores tid. Nu kan vi ikke nå at finde så mange kills. Hvor er han også? Det er lige noget for os. Så er det med skiden. Det er også det. Jeg håber, det lagger meget. Det er 30 væk gennem regnen. Eller, det er ikke fordi det lagger, men der er bare meget tilbage. Fremme skuden bare. Hallo på. Igen. Den her smager ikke ved Reboot, det var 30. Det havde jeg ikke dårlig vinkel, så skulle den nu. Ja,
gode damer. Styr på det. Bare med lidt sten her, kigger tilbage, får kills med alle de kills, der nu er herinde. Det var ikke så mange. Jeg er gammel, og jeg har omtrent 30 liv. Hvad har vi her? Hvad gør vi med her? Gør det kun så? Det er sidste game i sæsonen. Eller er vi faktisk i hele chapteret? Nå, men ja. Tak fordi I så med. Jeg håber I kan lide det. Alt det der. Hej, alt det der. Ja.